William og den bøvsende første skoledag. William vågnede tidligt den første skoledag i 4. klasse. Han lå i sengen og kiggede op i loftet, mens sommerfuglene fløj rundt i hans mave. Sommerferien var slut, og han var både spændt og lidt nervøs for at komme tilbage til skolen. Men William havde en særlig bekymring, sine bøvser. Det var ikke fordi, han bøvsede mere end normalt, da han var yngre. Men det sidste år havde hans bøvser udviklet sig til noget helt specielt, eller rettere noget helt utroligt. De var høje, de var lange, og de kunne komme ud af det blå, og når de kom, kunne William ikke gøre noget for at stoppe dem. Hele sommeren havde han prøvet at kontrollere dem. Han havde drukket masser af vand i stedet for sodavand, spist langsommere og prøvet at undgå at bøvse, når han var sammen med andre. Men det havde ikke hjulpet meget. Faktisk føltes det nogle gange som om, jo mere han prøvede at holde minden, jo større og højere blev de. William, er du klar? Råbte hans mor fra køkkenet. Ja, mor, svarede William, selvom han ikke følte sig klar. Han trak i sin nye skjorte og sko, kiggede sig selv i spejlet og tog en dyb indånding. Det skal nok gå, hviskede han til sig selv. På vej til skolen snakkede William ikke meget. Hans mor og far forsøgte at peppe ham op ved at tale om alle de spændende ting, der ventede i 4. klasse. Nye bøger, nye fag og måske endda nye venner. Men alt William kunne tænke på var, hvad nu hvis han bøvsede midt i en time? Da de ankom til skolen, vrimlede det med elever. De glædede sig alle til at se deres klassekammerater igen. William vinkede forsigtigt til nogle af sine venner fra 3. klasse, der stod og snakkede sammen. De virkede allerede optaget af at sammenligne deres sommerferie. Og William vidste ikke helt, hvordan han skulle bryde ind i samtalen. Hej William, råbte en stemme bag ved ham. Det var Simon, hans bedste ven siden 1. klasse. Hvordan har din sommer været? Den har været god, sagde William med et smil. Hvordan har din været? Fantastisk. Vi var i Legoland, og jeg byggede den største borg nogensinde. Den var så stor, at selv de voksne kom og kiggede på den. William lå og følte sig lidt bedre tilpas. Måske ville alt gå fint alligevel. Han begyndte at fortælle om sin sommerferie i Alanya. Men midt i sin fortælling om vandlandene kunne han mærke den velkendte boble i maven. Åh nej, ikke nu. Før han kunne gøre noget, kom den bøvs. En højt og rungende lyd, der fik alles hoveder til at dreje sig mod ham. Stilheden lagde sig tungt omkring ham, og William kunne mærke, at hans kinder blev varme. Simon kiggede på ham med store øjne, men så brød han ud i latter. Wow, William, det var nok den største bøvs, jeg nogensinde har hørt. De andre børn begyndte også at grine, og William kunne ikke lade være med at grine med. Det var som om, at al den nervøsitet, han havde følt, smeltede væk. Måske ville hans bøvser ikke være så slemme at håndtere alligevel. Da klokken ringede, gik William og Simon sammen ind i deres klasseværelse. Deres nye lærer, fru Madsen, stod ved tavlen og bød dem velkommen med et stort smil. Hun var en høj og venlig kvinde med krøllet hår, og det virkede som om, hun ikke kunne blive skræmt af noget som helst. William håbede, at hun også ville tage hans bøvser i stiv arm. Godmorgen, børn, sagde fru Madsen med en varm stemme. Velkommen til 4. klasse. Jeg håber, I alle har haft en fantastisk sommer, og jeg glæder mig til at lære jer bedre at kende. William fandt sin plads ved siden af Simon og prøvede at holde sig stille, men som dagen skred frem, og de gik i gang med de forskellige introduktionsaktiviteter, begyndte han at slappe mere af. Det var faktisk ikke så slemt at være tilbage i skolen. Men så, lige før frokost, skete det igen. Fru Madsen var ved at klare klassens nye regler, da William kunne mærke en gigantisk bøvs komme. Han forsøgte at undertrykke den, men det var ligesom at holde på en ballon, der var ved at flyve væk. Før han vidste af det, slap den ud. Bøvs! Denne gang var det endnu højere end før, og hele klassen brød ud i latter. Selv fru Madsen kunne ikke lade være med at smile, selvom hun forsøgte at se alvorlig ud. William, sagde hun og rømmede sig. Hvis du føler, du har brug for at gå ud og få lidt frisk luft, så bare sig til. William nikkede hurtigt og rødmede. Han kunne høre nogle af de andre børn hviske til hinanden. Men i stedet for at føle sig flov, begyndte han at grine. Det var jo lidt sjovt, når man tænker over det. Måske ville den første skoledag alligevel ikke blive så dårlig. Frokosten kom som en lettelse. William og Simon satte sig sammen med de andre drenge fra klassen,
der alle havde hørt om Williams berømte bøvser fra 3. klasse. De begyndte straks at stille spørgsmål. Er det rigtigt, du kan bøvse på kommando? Spurgte en dreng med store briller. Kan du bøvse dit eget navn? Spurgte en anden. William følte sig pludselig som en superstjerne. Tja, jeg ved ikke, om jeg kan bøvse på kommando. Nogle gange sker det bare, sagde han med et skævt grin. Og ja, jeg har prøvet at bøvse mit navn før. Det er ret sjovt. Vis os, insisterede Simon. William tøvede lidt, men besluttede sig så for, at han alligevel skulle være kendt for sine bøvser. Han kunne lige så godt have det sjovt med det. Han tog en dyb indånding og tog en slurk af sin juice og ventede på, at følelsen kom tilbage. Og så præcis i det rette øjeblik slap han den. Bøh, William! Drengene omkring ham brød ud i latter og begyndte at klappe. Det var fantastisk, råbte Simon. Du er helt vildt god til det. William lå sammen med dem. Han kunne ikke lade være med at spekulere på, hvordan resten af dagen ville gå. Hvis han kunne bøvse sit navn, hvad ellers kunne han så gøre? Efter frokostpausen var det tid til håndarbejde. Det plejede at være en af Williams yndlingstimer, fordi de altid fik lov til at være kreative og bygge ting med hænderne. Men denne gang var han lidt bekymret. Hvad nu, hvis han bøvsede igen og ødelagde koncentrationen i timen? De skulle alle lave et lille fuglehus af træ, og alle gik i gang med at måle, save og lime. William koncentrerede sig om at få sit hus til at se perfekt ud. Han ønskede virkelig at imponere fru Madsen og vise, at han kunne være seriøs, når det galt. Men så, midt i processen, mens han lige havde sat taget på huset, kunne han mærke den velkendte fornemmelse stige op i halsen. Han forsøgte at undertrykke den, men det var for sent. Bøvs! Denne gang var det så højt, at en pige ved siden af ham næsten tabte sin saks. Hele klassen vendte sig om mod William, der holdt hånden for munden og så forlegen ud. Men så, til hans overraskelse, begyndte pigen at grine. Det er den mest imponerende bøvs, jeg nogensinde har hørt, sagde hun. William rødmede, men han kunne ikke lade være med at grine med. Selv fru Madsen kunne ikke holde sin latter tilbage og sagde med et smil. William, det lader til, at du har en helt særlig evne. Resten af klassen begyndte også at grine og lave sjov med bøvser, og snart var hele håndarbejdstimen forvandlet til en bøvsekonkurrence, hvor alle prøvede at overgå hinanden. Selvfølgelig var William den ubestridte mester. Han nød at være midtpunkt for alles opmærksomhed. Da timen var slut, og de skulle til at pakke sammen, kom fru Madsen hen til William. Jeg ved godt, at det kan være lidt pinligt, men jeg er glad for, at du kunne tage det med et smil. Jeg tror, dine bøvser har gjort denne dag til en, som ingen af os vil glemme. William smilede tilbage. Tak, fru Madsen. Jeg prøver virkelig ikke at gøre det med vilje. Det bare sker. Og det er helt i orden, sagde fru Madsen venligt. Men husk, at hvis du nogensinde føler dig utilpas eller flov, så kan du altid tage en pause udenfor. Men indtil videre ser det ud til, at dine bøvser har gjort dig til klassens helt. William smilede tilbage. Tak, fru Madsen. Jeg prøver virkelig ikke at gøre det med vilje. Det bare sker. Og det er helt i orden, sagde fru Madsen venligt. Men husk, at hvis du nogensinde føler dig utilpas eller flov, så kan du altid tage en pause udenfor. Men indtil videre ser det ud til, at dine bøvser har gjort dig til klassens helt. På vej hjem fra skole gik William sammen med Simon og de andre drenge. De grinede og snakkede om dagens begivenheder, og William følte sig lettet og glad. Han havde været bekymret for, at hans bøvser ville gøre ham til en outsider, men i stedet havde de gjort ham til en stjerne. Da han kom hjem, ventede hans mor spændt på at høre om hans første dag. Hvordan gik det i skolen, spurgte hun, og rakte ham en kop varm kakao. William satte sig ned og begyndte at fortælle hende alt om dagen. Om hvordan han havde bøvset midt i timerne, hvordan hans klassekammerater havde grinet, og hvordan han til sidst var blevet klassens bøvsekonge. Hans mor lå og rystede på hovedet. Det lyder som om, du har haft en uforglemmelig dag. Det har jeg også, sagde William med et smil. Og ved du hvad? Jeg tror faktisk, at mine bøvser har hjulpet mig med at få nye venner. Så måske er det ikke så slemt alligevel. Resten af ugen gik i samme stil. Hver dag havde sine egne små sjove episoder med bøvser, og William opdagede hurtigt, at han kunne bruge sine unikke evner til at bringe lidt sjov ind i klasseværelset. Han blev hurtigt en af de mest populære drenge i klassen, og folk begyndte endda at opfordre ham til at bøvse, når de kedede sig i timerne. En dag efter skole, da William gik hjem med Simon, stoppede de ved en lille kiosk for at købe noget slik.
De stod og kiggede på udvalget, da Simon pludselig sagde, William, hvad vil du være, når du bliver voksen? William tænkte sig om et øjeblik, før han svarede. Måske en professionel bøvser? Simon grinede og rystede på hovedet. Seriøst? Okay, måske ikke, indrømmede William med et smil. Men jeg vil gerne gøre noget, der gør folk glade. Noget, der får dem til at grine. Ligesom mine bøvser gør nu. Det tror jeg, du vil være rigtig god til, sagde Simon og klappede ham på ryggen. Måske skal du blive komiker. Måske, sagde William og grinede. Men først skal jeg lige klare 4. klasse. Som efteråret gik, og dagene blev kortere, fortsatte William med at være en vigtig del af klassens liv. Hans bøvser var stadig en kilde til latter og sjov, men han lærte også at finde balance mellem det sjove og det seriøse. Han blev mere opmærksom på, hvornår det var passende at slippe en bøvs, og hvornår det var bedre at holde den inde, selvom det sjældent lykkedes helt. En dag i december, da sneen begyndte at falde udenfor, og skolen begyndte at planlægge deres årlige julefest, kom fru Madsen med en overraskende meddelelse. I år har vi besluttet at lave noget lidt anderledes i julefesten, sagde hun til klassen. Vi vil have en talentkonkurrence, hvor alle, der har lyst, kan vise deres talenter frem. William kunne ikke lade være med at smile. Han vidste straks, hvad hans talent skulle være. Dagen for julefesten kom. Hele skolen var pyntet med guirlander, juletræer og lys. Eleverne var spændte og nervøse, og alle snakkede om, hvad de skulle vise til talentkonkurrencen. Nogle ville synge, andre ville danse, og der var endda en pige, der ville jonglere med snebolde. Men William havde planlagt noget helt særligt. Da det blev hans tur, gik han op på scenen med et stort grin. Publikum, som bestod af elever, lærere og forældre, ventede spændt på, hvad han ville gøre. William tog mikrofonen og sagde med en seriøs stemme, "Mit navn er William, og jeg har et helt særligt talent. Jeg kan bøvse, og jeg kan bøvse julesange." Publikum brød ud i grin og klapsalver. William begyndte straks sin optræden. Med præcision og timing bøvsede han sig igennem Jingle Bells, We Wish You a Merry Christmas og endda en del af Silent Night. Hver bøvs var perfekt på plads, og publikum lå og klappede igennem hele forestillingen. Da han var færdig, stod hele salen op og klappede af ham. William bukkede sig dybt og smilede stort. Han vidste, at han havde gjort noget særligt. Ikke bare for sig selv, men for alle i rummet. Hans bøvser, som han engang havde været så flov over, havde nu gjort ham til en sand stjerne. Efter talentkonkurrencen kom Simon hen til ham og klappede ham på ryggen. Du var fantastisk, William. Jeg tror virkelig, du har fundet din niche. William lå og nikkede. Ja, måske har jeg det. Men det bedste ved alt det her er, at jeg har fundet noget, jeg elsker at gøre, og det gør folk glade. På vej hjem fra julefesten tænkte William tilbage på sin første skoledag i 4. klasse. Han havde været så nervøs for, hvad hans bøvser ville betyde, og om de ville få ham til at føle sig anderledes eller udenfor. Men i stedet havde de gjort ham til noget særligt. Hans bøvser havde hjulpet ham med at få nye venner, blive mere selvsikker, og finde ud af, at det er okay at være anderledes. Da han gik i seng den aften, følte William sig rolig og glad. Han vidste, at fremtiden ville byde på mange flere bøvser, men også mange flere sjove oplevelser, og han kunne ikke vente med at se, hvad der ville ske næste gang.